Vi skal have fundet den sidste VM-finale deltager, der er semifinale mellem Argentina og Holland. Velkommen her til Unibet TV, og som jeg har gjort det meste af slutrunden, Mikkel, så starter jeg med at spørge dig ganske kort. Hvem er sådan en favorit her i kampen? Jeg vil sige, at Argentina er knepen favorit, og det er den måde, de har kørt det igennem. Man havde forventet fra starten, da vi så puljerne, at de bare ville vinde stort hele vejen og spille sprudlende offensiv fodbold. Det, der har været godt ved dem, det har nærmest været deres defensiv og så Messi. Altså, han har afgjort det offensiv, og så er deres defensiv faktisk stået udmærket. De har vundet alle kampe med ét mål og har ikke været decideret overlegen i nogen af dem, så det har bare været tilstrækkeligt hver gang, og det har været imponerende. Hvordan ligger oddset på kampen? Det ligger lige præcis, som Mikkel siger, det skal ligge. Jeg skulle næsten tro det. Ja, det er oddset. 2-42 på en argentinsk sejr, 3-25 på Holland, 3-25 på uafgjort. Det er alt favoritværdighed. For så lad os lige, inden vi snakker videre, lige kigge på, hvordan brugerne inden på Forza Football siger. De er nemlig fidus til hollænderne, når vi får flagene til at vende. Det er 49% på Holland, 42% på Argentina, altså 9%. Der siger kryds. Og så sidder man og tænker, hvordan kan det nu være? Men det skal folk jo ikke. Det er folk, der har været inde og afgive deres bud, deres stemme. Men hvad kan du lægge til grund for, at folk har lidt fidus til hollænderne frem for Argentina? De har svært ved at score, men de lukker heller ikke mål ind. Nej, lige præcis. Holland har måske sprudlet lidt mere offensivt. Jeg ved godt, at de ikke scorer mod Costa Rica, men det er jo ikke Van Gaals skyld, og det er jo heller ikke deres offensive spil skyld, vil jeg sige. De var lidt defensive i store dele af kampen, men de havde stadig et hav af chancer. Altså, det har været svært at score med Costa Rica. Det har Uruguay vist, og Italien og England og nogle af de andre store hold. Og Holland synes jeg har skabt flere chancer end nogle af de andre, så jeg synes faktisk, at deres offensiv har været ganske fin, og også var det i den kamp. Og så som du også lige var inde på før med Argentina, de har leveret det, der skulle til, og heller ikke mere, og så har Messi de fleste af kampene lige klaret det, der skulle til. Men hvad får du til at tro på, at de også kan gøre det mod hollænderne, som altså også har stået rigtig, rigtig kompakt og rigtig, rigtig stærkt? Ja, Messis rolle har skiftet lidt, vil jeg sige, i løbet af den her turnering. I starten så scorede han de afgørende mål. Han imponerede ikke så meget i de to første kampe. Tredje kamp var han rigtig god. Jamen, nu er han lidt mere i oplæggerens rolle og har trukket sig lidt mere tilbage. Og det har været rigtig vigtigt for Argentina, at Higuaín fik det mål. Det er en fantastisk afslutning. Men man kan også godt se, hvordan Higuaín er vokset. Han har også haft meget pres på sig. Og Messi trækker mere opmærksomhed til sig. Man kan også se på et tidspunkt i første halvleg, hvor han fik bolden og trak tempoet lidt ud, så laver han en fantastisk aflevering til Higuaín, som kommer fri, og så, eller til Di Maria, som kommer fri, og han ender så med at blive skadet på det i den aktion. Men Messi, han har været lidt mere oplæggerens rolle, vil jeg sige, og er lige så vigtig på den måde, men det har bare gjort, at der er nogle andre, som måske har profiteret af den plads, som Messi skaber ved at tiltrække mange modspillere. Og så er det argentinske forsvar, som vi har været lidt bekymrede for i starten af turneringen og inden turneringen gik i gang. Hvordan synes du, de har klaret sig i sidste par kampe? Jeg synes, de var eminente mod Belgien. Belgien smed så mange store folk frem, og alligevel så afviste de det hele. Garay, som har spillet rigtig godt, det må man også sige. Og de fik de Mikkelis ind, som også voksede mod slutningen af sin tid i Manchester City, eller i slutningen af sæsonen, var også meget solid. Så nogle af de spillere, som man måske ikke havde forventet så meget, Rojo, som ikke spillede sidste kamp, har også måske været deres bedste forsvarsspiller. Og så deres målmand, Romero, som alle så som det helt store, vil sige, dårlige kort for Argentina rent defensivt, har jo også stået i en fin turnering, så nogle af de ting, som vi ikke havde forventet på forhånd, det var nærmest blevet opfyldt for Argentina. Per, hvordan ser du frem mod kampen? Hvem har du sådan lidt som favorit? Jeg hælder nok mest af hollænderne, for nu står Mikkel og taler argentinerne op. Så prøv at se, om jeg kan tale dem lidt ned igen. For det er rigtigt, der var mindre mæssig afhængighed, der var mere tempo i kampen, men jeg synes også, at belgierne skuffede, og det gav, jeg hørte Daniel van Beuten efter kampen, han var meget skuffet over, ikke så meget over, at de var røget ud, men mere det, at han synes, at vi viste os, altså om belgierne, at vi er stadigvæk for uerfarne på det her plan. At det blev ikke udfordrende. Det var lidt for fantasiløst. Igen, mange tunge folk med op. Hvornår slår I nogle indlæg, som rent faktisk når frem? Og der vil jeg så sige, det jeg har set af hollænderne, de kan slå indlæg væsentligt bedre, og så er argentinernes forsvar heller ikke større, heller ikke bedre, og Romero er ikke dygtigere. Så jeg vil nok sige, at Van Gaal, som jo kan finde på hvad som helst, ja, det kan så vi. Han kan jo tænke, hvad med om han startede med Robin van Persie og The Hunter, Klaas-Jan Huntelaar. Huntelaar, ja. Begge to inde, som er begge to er hovedstødstærke, ikke? For så siger jeg, vi laver den bare på klassisk old school engelsk vis nu. Men jeg er meget mere enig på mange måder. Jeg ved godt, altså Argentina er favorit, og det jeg udtaler mig om. Men jeg vil faktisk stadig sige, jeg tror også Holland godt kan tage den. Også en spiller som Sneijder, synes jeg er vokset ind i rollen nu her. Og han har jo lidt haft den samme rolle som Di Maria, som jo er ude af turneringen nu her. Så altså, han har jo været den spiller, som skal få tingene til at ske offensivt for Holland. Det synes jeg, han gjorde mod Costa Rica. Han var meget mere afgørende. Og så skal de bare have Van Persie i gang igen, Holland. Jeg synes også,
den taktiske ting omkring Van Gaal, altså han må have mere end Savella, det kan jeg simpelthen ikke forestille mig i sådan en kamp der, som til at lukke sådan en kamp ned. Han ved jo godt, at han ikke skal spille ligesom Belgien og give Messi så meget plads. Han skal lukkes ned Messi, og det gjorde Belgien ikke, men det vil Van Gaal selvfølgelig gøre. Så jeg tror Holland vinder også. Hvor meget ligger det jo store stjerner på begge hold, og der er vant til alt muligt hjemme for klubberne, men hvor meget ligger det i det her med, at hollænderne sidste gang var i VM-finalen? Altså det er nogle tid siden argentinerne har været fremme ved slutkampene ved VM, altså som landshold. Der er nogle af spillerne, som selvfølgelig kan tage det med. Vi så også, hvem var det, der tog straffesparkene mod Costa Rica? Det var alle de garvede, gamle drenge fra Holland, og de lavede så sikre straffespark. Altså, de har haft mange unge ind på holdet, som har udfyldt en rolle, men når der skulle træde sig karakter i den kamp mod Costa Rica, så var det Coit, Kaut, Van Persie, Sneijder, Huntelaar skulle nok have taget det sidste, kunne jeg forestille mig. Og Robben, som også sætter dem sikkert ind. Det er dem, som bærer det igennem i allersidste ende, og de har altså alle sammen været med på det her niveau før. Så der kan være en lille fordel til dem. Per, du nævnte lige altså også en lille fordel til argentinerne, men det er jo ikke mange mål, de to hold scorer. Nej, det skal vi måske kigge efter sådan under 2,5 mål, eller ingen mål i første halvleg, eller kun en enkelt mål, eller sådan noget. Ja, det vil nok være mit forbindelse. Dine kolleger hos Bookmaker, de har nok også været at sætte dem lidt ned. Ja, især på grund af folk som dig, som har ramt alt for mange af dem. Men altså, den der med uafgjort ved halvleg, det har jo været sådan et ret solidt spil. Og jeg var faktisk, lige indtil kvartfinalerne, ja. Men det kan jo godt være, at vi ser tendens for ordentlighedsfinalerne slå igennem her, fordi der er så meget på spil i de her kampe. Altså, og godt nok er spilletidspunkterne, nu kan de ikke længere kunne de bruge luftfugtigheden, men ikke nødvendigvis den brændende sol som undskyldning. Der er så meget på spil her, der kan gå så meget taktisk spil i den, at første halvleg, hvor der ikke sker specielt meget, og at der måske skal afgøres, at kampen skal afgøres efter 120 minutter. Ja, det er altså de mål, der blev i første halvleg lige på nær. Altså det er jo dødbold alle mål i kvartfinalen. Og det har så afgjort det tendensen tidligere i turneringen var jo, at mange hold kunne komme tilbage. Holland har gjort det flere gange. Jamen i kvartfinalerne, så var det første mål nærmest afgørende hver gang. 3,5 døgn og plus det løse har hollænderne i pause efter en opslidende aften i kvartfinalen. Er det nok til, at man er 100% restitueret? Nej, det var en rigtig hård kamp, men det, man der taler til Hollands fordel her, vil jeg sige, de har til ud som om, de har været rigtig god form. Altså også mod Mexico i den varmeste kamp nærmest i hele VM-slutrunden. Der var det dem, som kunne løbe til sidst. Det var ikke Mexico, som man kunne forvente havde lidt bedre styr på de forhold. Jeg synes også, Argentina så lidt træt ud, synes jeg, mod Belgien i de sidste 20 minutter. Det kan godt være, de trak sig tilbage, men de blev stadig presset lidt for meget tilbage, tabte næsten alle nærkampe. Jeg tror ikke, det fysiske kommer til at spille så stor rolle her i den her kamp, fordi på det fysiske plan, synes jeg, at Holland har været stærkere og mere løbevillige i den her turnering. De skal bare lige putte den ind i gang med dem, på de store chancer der. Ja, og jeg synes jo så også, at Di Marias udfald, det bliver underspillet en hel del, men han er, jeg vil ikke sige, han er ikke så, det ville nok være en stor katastrofe, hvis det havde været Messi, men det er næsten lige så slemt, at Di Maria med al hans dybdeløb, og altså nærmest som Messis løjtnant på banen, at han nu er væk. Er du ikke enig? Ja, lige præcis. Også når man ser, hvad de ellers har på midtbanen, det er jo boldflytter, Biglia kom ind, som gjorde det lidt bedre end Garco, men ellers har de jo Mascherano, som kun er defensiv. Mange af de andre spillere på det hold er jo arbejdsmænd, og så bliver endnu mere pres jo lagt på Messi til at skulle lave det afgørende. Di Maria var også med i målet til Higuaín. Det var godt en lidt dårlig aflevering, så bliver rettet over til Higuaín. Men han har jo det drive, de mangler på midtbanen, som er lidt, vil jeg sige, Og så Agüero som en lille ubekendt faktor, hvor klar han er igen. Ja, det er rigtigt. Agüero ved man ikke rigtigt, men han kom for tidligt tilbage fra Manchester City så mange gange i den her sæson, og han lignede ikke, han var klar, når han kom tilbage, så jeg ved ikke, om de tør satse på ham. Men han har heller ikke været noget plus for dem. Jeg synes, hvis de har Higuaín og Messi, så har de også nok offensiv firepower. Der skal de nok kigge på noget kreativitet en lille smule længere tilbage på banen. Mikkel hælder lidt til argentinerne, og Per holder lidt på hollænderne. Men ikke alt for mange mål, taktisk affære, tror jeg faktisk, vi er ret enige om her i studiet. Heldigvis er der jo hundredvis af spil, du kan vælge mellem inde på unibet.dk, så der er masser af muligheder for at finde dit favorit odds her på kampen. Husk, du kan også inde på unibet.dk læse om, hvordan du får adgang til TV2 Play, hvis du ikke allerede har fået det, så du lige kan få de sidste VM-kampe med ganske gratis som spiller her hos Unibet.